Jamen, velkommen her til Højvang Grønt. Som I kan se, så producerer vi en masse kål. Vi laver nogle spidskål, blomkål og nogle broccoli. Når vi planter 100%, så har vi en forventning om, at vi skærer omkring 80%. Når vi er færdige med at skære, så er der ca. 20% tilbage her på marken. Der sælger vi en del af det gennem Gartnerhjælpen, og vi forventer, at vi kan sælge mere i år og udbygge samarbejdet i de kommende år, hvor vi får brugt nogle af de skæve grøntsager, så det måske kun er 12 eller 15%, vi skal destruere. Velkommen til Torsbjerggård. Jeg hedder Christian og ejer af Torsbjerggård. Vi står lige nu i vores squashmark, som er en af de kulturer, vi har. Men vi dyrker også en rigtig mange sukkermajs, græskar, både pyntegræskar og spisegræskar, og ærter, vandmelon og flower sprouts. Vores produktion den, kan udvikle sig meget forskelligt hen over året. Nogle år er meget tørre, nogle år har vi meget vind, og lige nu står vi og mangler noget regn. Og det betyder også, at nogle gange får vi rigtig mange klasse 1-varer, og andre gange får vi nogle lidt skæve varer på den ene eller anden måde. Med dem er vi til gengæld rigtig glade for, at Gartnerhjælpen bakker op om og gerne vil sikre at komme ud i køkkenerne. Få dem ud og gøre til gavn og glæde for alle.